Så er vi kommet til det sidste og 66. 20. tip, som er et rigtig vigtigt tip, men desværre er helt umuligt for mange, selvom det bare er en lille bitte simpel ting. Og det her tip, det er... Hej og velkommen tilbage til dagens pengetips. I dag der er jeg hoppet udenfor for at tale om en af mine yndlingsbøger, der er den her Winning Without Losing. Bogen er skrevet af Martin Bjerregaard og Jordan Milne, som er co-founders bag Rainmaking Love, som er kontorfællesskaber rundt omkring i verden, hvor jeg selv faktisk har siddet i et af mine jobs. Det er faktisk så derfor, at jeg kender den her bog, men jeg har læst bogen flere gange, fordi den handler nemlig om work-life balance og en masse strategier til, hvordan at du kan få succes i din karriere, i din forretning, samtidig med, at du lever et lykkeligt og balanceret liv. Bogen her giver som sagt 66 strategier til, hvordan du kan opnå netop det, og de strategier de er alle sammen baseret på fortællinger fra succesfulde karriere. Folk. Det er blandt andet danske Claus Meyer, det er Martin Thorborg, Henrik Lind, Christian Stadil og en masse udenlandske iværksættere også, såsom Ben Way, David Cohen og Katrina Fake. Jeg vil også lige sige, at den her bog har hjulpet mig på mange måder til at kunne blive mere effektiv, til at kunne nyde livet mere og til at kunne få mere struktur og bare få mere glæde ind i hverdagen generelt. Og der er altså rigtig mange af de her strategier, jeg selv bruger i min egen hverdag, og faktisk flere af dem vil du også kunne se i den video, jeg har lavet med 24 timer i mit liv. For eksempel den her med at lave en to-day-liste, som jeg også kommer ind på senere. Men lad os så ud i det og se på de 66 strategier. De første 15 strategier, de er efficiency boosters, det vil sige, det er 15 strategier, du kan bruge til at øge din effektivitet eksponentielt. Strategi nummer 1 er, samle et godt hold af co-founders. De færreste teams, de kan klare, hvis du er et solorytter. Ligesom med Think and Grow Rich, så kræver det, at du har en god mastermind-gruppe, at du har nogle mennesker, du kan være sammen omkring, som kan bidrage med forskellige kompetencer, og som kan hjælpe dig på vej til din succes. Husk også, at du er resultatet af dem, du omgås med, så sørg for at samle et godt hold, der kan hjælpe dig på vej derhen, hvor du gerne vil hen. Det vil hjælpe dig rigtig meget på din vej, at du har nogen, du kan spare sammen med, og nogen, der har de samme mål og ambitioner som dig. Nummer 2, det er, lad være med at sidde og vente. Kom ud og kom i gang. Det kan jeg alt for godt kende fra mit eget liv selv. Den her YouTube-kanal, hvis jeg bare havde gået all in på det her noget før, så ville jeg være nået så langt. Der er rigtig mange, jeg tit hører, der har en masse gode idéer, men idéer sig selv er ikke noget værd. Det handler om eksekvering. Så kom i gang og gå nu efter det, som du gerne vil. Og lad være med at sidde og vente. Der er ikke nogen, der kommer til at gøre det for dig. Nummer 3, det er at fokusere på din timing. Nummer 4. Sørg for at teste alting på en small scale. Lidt ligesom med lean startup. Lad være med at bygge et stort produkt, og så prøv at sælge det. Start småt. Build, test, learn, repeat. Find ud af, om det virker, det du arbejder med, og så kan du ellers gøre det større. Men sørg for at teste småt og fejl hurtigt, så kan du hurtigt komme videre til det næste projekt. Nummer 5. Det er, kom ud af garagen og put dig selv i et miljø med masser af energi, sammen med andre inspirerende iværksættere. Jeg vil bare lige sige, at selvom den her bog er skrevet af iværksættere, primært til iværksættere, så kan man altså også godt bruge dem, hvis du arbejder som normal lønmodtager, eller hvis du bare arbejder med et eller andet med dine egne projekter. Der er virkelig mange gode tips, der er relevante til meget mere end kun for iværksættere, men bare til folk, der gerne vil leve et mere glat, lykkeligt, balanceret, effektivt liv generelt. Det er bare ligesom en pointer, at det er altså ikke kun for iværksættere. Nummer 6, det er altid kigge efter måder, hvorpå du kan skille dig ud fra mængden. Som Rihanna eller en eller anden også har sagt i en sang, lav noget hver dag, der gør dig bange. Det vil hjælpe dig med at motivere dig og udvikle dig. Nummer 7. Tillad teknologien og hjælpemidler til at arbejde for dig. Der kan altså være rigtig mange timer at spare ved at bruge teknologien effektivt. Så sørg for at finde ud af, om der er nogle af de manuelle træls opgaver, du laver, du kan gøre lettere ved at få noget teknologi til at hjælpe dig. Nummer 8 er, sørg for, at du bruger nok tid med dit team. Nummer 9 hænger lidt sammen med nummer 1. Det er nemlig sørg for at bruge tid sammen med andre mennesker, der deler din passion. Utrolig vigtigt. Jeg kan ikke understrege det her nok. Nummer 10, det er sørg for at lytte til andre mennesker og forstå deres perspektiv. Du har af gode årsager 2 ører og 1 mund. Der er mange, der taler alt for meget og lytter for lidt. Nummer 11 er, gør dig selv lean. Og her snakker vi altså ikke om lean, tynd, slank og sixpack, men brug lean koncepter i dine daglige aktiviteter. For eksempel er der rigtig mange værktøjer, som jeg har taget med fra mine stillinger som projektleder, jeg bruger nu i min karriere som YouTuber for at blive mere effektiv. Der er også rigtig mange økonomiske principper fra virksomheder, som du faktisk skal bruge i din egen privatøkonomi. Så når du kigger på din egen dag og dit eget schema, så se om der er værktøjer, du kan bruge, som du måske bruger andre steder i livet på andre måder. Tit der kan man altså godt bruge dem i mange forskellige sammenhænge. Nummer 12, det er slap af og nyd processen. Som jeg har sagt før, der er ikke noget slutmål, der er ikke nogen belønning, der er kun en proces. Så sørg nu for at nyde processen, læn dig tilbage og slap af. Nummer 13, det er følg din energi. Sørg for at bruge tiden på det, som der giver dig energi. Det vil du få meget mere ud af. Nummer 14, det er mediter for 12 minutter om dagen. Meditation har hjulpet mange, og det kan måske også hjælpe dig. Nummer 15, det er sørg for at få din søvn, og sørg for at være veludhvilet. Så kommer vi til 5 tips, der handler om at gøre gamle ting på nye måder. Den første, det er at genopfinde mødet. Hvorfor skal et møde
foregå bag et bord med en stol med en lang afstand til de andre folk. Hvorfor ikke tage et møde, når du står op eller udenfor i naturen og går? Det her er faktisk en historie omkring Claus Meyer, som der begyndte at tage møder, hvor han gik ture med folk eller løb ture, i stedet for at sidde inde i de her mødelokaler, hvor der tit er mangel på ilt og mangel på kreativitet. Der er mange virksomheder, hvor der bliver spildt meget tid på møder, som kunne have været meget mere effektive og kreative og energifyldte, hvis man bare gjorde dem på andre måder, frem for at sidde bag et bord med lang afstand til hinanden. Så tænk lidt over, hvordan og hvorfor du holder møderne, og hvordan du kan gøre dine møder mere effektive. Og så kommer vi til nummer to, der er den her med turn your day into a to-day list. Der er mange, der har en uendelig lang to-do-liste, som er uoverskuelig, og som faktisk kun bliver længere og længere. Det du kan gøre i stedet for, det er at tage din to-do-liste, så lav måske en monthly list. Hvad skal nu den her måned? Brud så monthly listen ned i 4 dele, så hvad skal det nu være uge? Og brud så den liste ned i to-day lister. Ved at bryde den ned, så gør du det mere håndgribeligt, og du gør det mere overskueligt for dig selv. Derfor laver jeg også selv de her to-day-lister, som gør, at jeg bare kommer meget længere på min overordnede to-do-liste ved at have nogle konkrete mål for hver dag, som jeg skal nå. Det kan du også se meget mere om i den video, jeg lavede med 24 timer med Daniels Pengetips, altså mig, hvor vi fortæller mere omkring, hvordan jeg laver min to-day-liste. Nummer 3, det er know something else. Build your own circle of knowledge. Der er rigtig mange, som der ved alt, hvad der er mainstream. Man lytter til nyhederne, man ser de samme tv-udsendelser osv., så man har den samme viden som andre. Men det er altså rigtig vigtigt, at du kan skille dig ud, at du bliver din egen ekspert inden for det, som der interesserer dig. Og det vil du også på sigt kunne tjene flere penge på, ved at du har noget unik, speciel viden, som ikke alle andre har. Nummer 4, det er at sætte din hjerne på pause. Tag bevidst at indsætte de her mind-freeing moments gennem din dag. Så tag nogle pauser i løbet af dagen. Vi er faktisk ikke bygget til at skulle arbejde 8 timer i streg. Mange de performer faktisk bedst ved at holde pause hver time, måske 5-10 minutter, og lige få tid til at få hjernen til at køle af. Du kan være utrolig mere effektiv ved at tage nogle flere pauser i løbet af din dag. Så prøv selv at eksperimentere med, hvad der virker bedst for dig. Tit der kan jeg faktisk selv godt lide at arbejde i meget intensive intervaller af 15-20 minutter, tage en lille pause og så arbejde igen. Det er i hvert fald sådan, jeg foretrækker at arbejde, og hvis jeg sidder i mange timer med det samme, så vil jeg overordnet få klaret mindre, end hvis jeg havde taget pauser undervejs, fordi jeg bare er langt mere effektiv, når jeg giver mig selv tid til at lige sætte hjernen på pause. Nummer 5, det er, lad være med at prøve at nå alting. Fokus på det, der er vigtigt. Lidt ligesom det her Pareto Principle, det her med, at det faktisk er 20% af tingene, der giver 80% af resultaterne. Tit der bruger mange af os rigtig meget tid på ting, der alligevel ikke er vigtige for os, men hvis du lærer at fokusere på, hvad der er vigtigt og opnå det, så vil du nå meget mere, da det tit er nogle meget få opgaver, der faktisk er vigtige, men der er mange, der tager alle de her tidsspillende opgaver og tidsforbrugende opgaver, fordi det bare er lettere, men det giver mindre resultater. Så fokuser på det, der er vigtigt. Så er vi kommet til 14 strategier, der skal hjælpe dig med at undgå tids- og energirøvere. Den første det er, know when to pull the plug og vælg det rigtige projekt. Måske har du hørt det med at lade være med at spille på for mange heste. Hvis du har for mange projekter i gang på samme tid, så mindsker du risikoen for, at nogle af dem bliver til en succes. Hvorimod hvis du fokuserer på én ting, så vil du have større sandsynlighed for, at det vil lykkes med netop det. Sørg for at bruge tiden på det ene projekt, den ene ting, der er vigtig for dig, og når det så kører, så brug tiden på andre, i stedet for at forsøge at starte alt for bredt ud. Nummer 2, det er don't make it work, og det her med at undgå folk, som dræner din energi. Du har måske prøvet, at du har arbejdet sammen eller haft en kollega eller familiemedlem, der bare dræner al din energi. Undgå det og find i stedet for mennesker, der giver dig energi, frem for at dræne din energi. Og det samme gælder de projekter, du arbejder på og det, du bruger din tid på. Tit der kan man ikke make it work, og selvfølgelig skal man altid prøve at få det til at fungere, men hvis det virkelig ikke kan fungere, så vælg at fokusere din tid og kræfter andet sted. Hvis du skal fra A til B, så vær smart omkring det. Det her det er faktisk også en af Claus Meyers historier, der handler om, at i gennemsnit der bruger man faktisk en måned af sit liv på at sidde i kø i trafikken. Så i stedet for at køre bil til arbejde, så løb for eksempel på arbejde eller cykel på arbejde. På den måde kan du kombinere transport med motion, i stedet for at bruge tiden på noget, der bare spilder din tid. Så brug det på at dyrke motion, eller på at tage et møde, eller snakke i telefon med nogen og få arbejdet klaret, så du ikke bare sidder og spilder din tid. Nummer 4, det er, don't send that email. Håndter konflikter face to face. Hvis du har en konflikt, og det foregår over e-mail, så vil den tit bare eskalere, fordi det er nærmest umuligt at håndtere konflikter over e-mail. Lad være med at sende e-mail, hvis du sidder 2 meter væk, eller hvis du kan klare det på under 5 minutter face to face, så gør det i stedet for. Lad være med at udskyde svære beslutninger. Lidt ligesom jeg gjorde min dag med 24 timer, jeg starter med at lave de sværeste opgaver først. For ellers så går du bare og tænker på dem, det dræner dig energi, hvorimod hvis du får dem klaret, så er det ud af verden, og du har mere energi til at fokusere på de andre opgaver efterfølgende. Så start altid med det sværeste, og lad være med at udskyde dem. Udskyd aldrig det til i morgen, som du kan klare i dag.
Clear your agenda of activities that don't add value to your life. Fokuser på det, der skaber dig værdi. Ligesom når jeg handler og bruger mine penge, så køber jeg kun det, der skaber mig værdi. Og det samme burde du gøre med din tid. Gennemgå dit kalender, gennemgå din ugeskema, og hvis der er noget, der ikke giver dig værdi, så lad være med at bruge tid på det, ligesom du ikke skal bruge penge på noget, der ikke giver dig værdi. Fokuser på det, som der giver dig værdi. Det ved du kun selv, hvad er. Men der er i hvert fald mange, der hurtigt kan bruge en masse tid på. Faktisk mange kan bruge hele deres dag på ting, der ikke rigtig giver dem energi, fordi man bare ikke har tid til at tænke over det, eller man bare er fanget i det her hamsterhjul og bare ind i en masse rutiner, men fokuser på det, der giver dig værdi. Lad ikke detaljerne holde dig fra at se det store billede. Lad være med at bruge tiden på, og lad være med at være et hul. Kort sagt, der er vist ikke så meget mere at sige til det. Behandle andre mennesker, som du selv vil behandles, og smil, det smitter. Slap af og lad andre bidrage. Det kan være farligt at forsøge at lave alt for meget selv og ikke lade andre komme til. Det er en rigtig god evne faktisk at kunne koordinere andre og være i stand til at udse andres evner og hvad de gerne vil bidrage med. Så det kan altså være en god idé frem for at bruge al energien på at klare eller arbejde selv, men se i stedet for hvordan andre, eventuelt kollegaer, samarbejdspartnere og familiemedlemmer kan hjælpe til, så du ikke står med det hele på dine egne skuldre. Nummer 10. Kom til pointen. Der er mange, når man både snakker YouTube, artikler, samtaler osv., hvor der er fyldt med en masse fyld. Fokuser på pointen. Lad være med at spille tid. Get to the point. Brug hver en mulighed på at få folk til at blive excited, begejstret omkring det projekt. Der er mange, der måske tror, at hvis man har en eller anden god idé, så er det vigtigt, at man holder dem til sig selv, fordi at de er bange for, at andre kopierer dem. Men i virkeligheden, for langt de fleste tilfælde, er det også bedre bare at gå ud og snakke om dem. På den måde, der får du andre til at blive begejstret for dem, men du kan også få valideret dine idéer, og du kan få feedback. Der er så lille sandsynlighed på, at andre vil kopiere det, og i sidste ende, så er det altså kun dig, der kan gøre noget præcis som du gør det. Som jeg sagde tidligere, så er der rigtig mange, der har mange idéer, men det er altså de færreste, der eksekverer dem. Så brug alt den tid, du kan på at snakke om dine idéer, gør andre begejstret for dem, så vil du altså have meget større sandsynlighed og chance for, at du får succes med dine idéer. Nummer 12 er, be smart about raising money. Så det her er meget omkring iværksætteri og med, at det at rejse kapital, det er en tidskrævende proces, som det er vigtigt, at man timer og gør på det rigtige tidspunkt. Den springer lidt hurtigt henover, da det er lidt uden for scopen her på kanalen. Husk nu, get to the point. Lad være med at være en slave til dine e-mails. Jeg har prøvet et job, hvor meget dagen gik med at svare e-mails, fordi jeg fik mange e-mails, men jeg svarede også mange e-mails, og jeg tror i virkeligheden, så er det måske tit en selv, der faktisk er synderen i, at meget ens tid går med e-mails, på grund af den måde, man går til dem på, og på grund af den måde, man lader dem styre hele ens dag på. En anden rigtig god bog, det handler om den her The 4-Hour Workweek, og netop noget af det, som mange de bruger meget tid på, det er e-mails. Prøv at se, om du kan skære ned på dine e-mails. Måske start med at i stedet for at svare e-mails hele dagen, så tage en time om dagen, hvor du svarer e-mails. Senere kan du måske gå ned til 3 dage om ugen, og hele tiden prøve at skære ned på dine e-mails og håndtere så meget over telefon eller face-to-face, som du kan, fordi e-mails det er altså en stor tidsrøver. Nummer 14 er, undgå unødvendige konflikter. Her er 5 strategier, der skal hjælpe dig, når vejen bliver lidt hård. Lad være med at se problemer som problemer, men se dem i stedet for udfordringer. Og udfordringer, det er nemlig med til at vækste dig og gro dig og udvikle dig. Og udvikling, det betyder glæde. Som de skriver her, trouble equals challenges equals growth equals happiness. Så faktisk, når der er besvær, så lad være med at lade dem trykke dig ned, men se det i stedet for som udfordringer, du kan gå til, fordi alt kan løses, alt har en løsning. Og når du løser det, så udvikler du dig, og når du udvikler dig, så bliver du glad. Rigtig meget her i livet, det handler om perspektiv og den måde, du anskuer tingene på. Spot muligheder i fare. Enhver tilbagegang er en ny mulighed, fordi tilbagegang mener bare, at der er noget andet, der vil være bedre, så brug det som en mulighed, og hvis du husker at bruge de andre principper med at starte småt, så pivoter måske din forretning eller din idé og gå en anden retning, og lad være med at se det som en nederlag, men i stedet for se det som en mulighed for at gå en anden retning, tilpas dit produkt, tilpas din service, og tænk over, hvordan du kan bruge det til at blive endnu bedre. Husk på, at der altid er en vej. Uanset hvad din nuværende situation er, så er winning without losing altid muligt, og det er det virkelig. Prøv mange gange. Det hele det handler om at lave mange forsøg og fokusere på de gode forsøg. Lidt som alt det her med lean startup. Start småt, fejl hurtigt, pivoter hurtigt og prøv en masse forskelligt. Og når du har fundet ud af, hvad der virker, så fokuser på det. Det her det er faktisk en af mine yndlings, som jeg tit fortæller til andre. Og det er, husk på, at der lige nu er folk, der er ældre og yngre end dig, der starter i dag. Om de starter deres forretning op, eller de starter deres idé, eller hvad de starter med, er ligegyldigt. Men der er mange, der tit tænker, åh, jeg er ikke god nok, osv. osv., fordi jeg er ikke gammel nok, jeg er for gammel, jeg har ikke penge nok, jeg har for mange penge, osv. osv. Men der er altid nogen, der starter i dag, som enten har mere eller mindre, er mere eller mindre, end du er. Så lad være med at gøre det til en undskyldning, for det handler alt sammen om eksekvering.
Balance by Design. Her er 10 måder, hvor du kan stoppe med at håbe for det og starte med at arbejde for det i stedet for. Vælg en forretning eller idé, der er bæredygtig for balance. Det er ikke alle idéer og alle forretninger, der er lige gode til at understøtte en god balance i dit liv. Så sørg for i første omgang, at du vælger noget, der kan tilbyde dig og give dig den her balance, som du gerne vil have. Find ud af, hvordan du kan få de evner, der er nødvendige for din næste idé. Der er så mange måder, man kan lære nyt på, lige fra bøger til computeren til internettet osv. Du behøver altså ikke gå i skole for det og få undervisning fra det face to face. Der er mange måder. Man kan altid lære gamle hunde nye tricks. Dæk din dag op og beskyt din dag. Lad ikke arbejde overtage det hele. Alt for mange kan ret hurtigt bruge al deres tid, og i hvert fald det meste af deres energi, på arbejde, på transport, på at tænke på arbejde, på et arbejde osv. Sørg nu for at beskytte din dag og tage tid til at gøre de ting, som du gerne vil. Lad være med at komme med undskyldninger for, at du skal ud og spille tennis eller gøre noget andet. Vær begejstret for det og lad ikke andet komme i vejen. Faktisk en ting, jeg læste i en anden bog, det er, at hvis du holder tidligere fri på arbejde, så er det faktisk en god ting, fordi det viser, at du har styr på dine ting, og du kan nå at gøre tingene til tiden. Hvorimod hvis du er den på arbejde, der sidder der længst, så betyder det at udsende et signal om, at du har brug for lang tid til at gøre dine arbejdsopgaver færdige. Hvorimod det at gå tidligt, det viser, at du har styr på dine ting. Tænk fremad for at sikre din fremtidige balance. Ha' altid adgang til frisk luft. Mange de undervurderer virkelig, hvor vigtigt det er for frisk luft, og bare en 5 minutters gåtur kan altså have en enorm effekt på din samlede dag. Vælg din foretrukne location og bo et sted, der gør dig glad. Det er også derfor, jeg nu er gået udenfor op til den her video, fordi det gør mig glad. Og jeg har også mange planer og drømme om, hvor jeg gerne vil bo i fremtiden, fordi det er super vigtigt, at du bor et sted, som gør dig glad frem for det omvendte. Det her, det handler om netværk, og rådet det er, vær altid sikker på at have nok mennesker, du kan vælge fra til at rekruttere dine co-founders. Og netværk, netværk, netværk. Om det så er at finde et job, starte en forretning eller hvad det måtte være, så er det super vigtigt at have et godt netværk. Vælg medstiftere, som du virkelig godt kan lide. Lad være med at bruge tiden sammen med folk, du ikke bryder dig om. Sikre dig, at både du og dine medstiftere er all in på projektet. Jeg kan se det med min YouTube-kanal her. Lige så snart jeg er gået all in, så er det bare eksploderet. Så ligesom de siger i Løvens Hule, du skal altså gå all in. Og lige så snart du har prøvet at gå all in, så ved du godt selv, hvorfor. Keep it simple. Lav et simpelt produkt, et simpelt firma og tænk simple tanker. De mest geniale idéer og de største forretninger, de er tit de simpleste. Tænk over, hvordan at der er rigtig mange idéer, hvor du tænker, bare det der, det kunne jeg da også have gjort. Fordi det er nemlig tit de simpleste idéer, der er de bedste. Og nu kommer vi til et af mine yndlingskapitler med de allerbedste råd. Så lyt godt efter. Det her er 11 tips for bedre livskvalitet. Den første og en af de vigtigste for mig, det er, gør hvad du altid har drømt om lige nu. Og det er netop det, jeg gør her. Der er mange, der spiller mig spørgsmål, hvorfor jeg ikke bare fortsætter mit arbejde, så kan jeg tjene flere penge, og jeg vil hurtigt opnå økonomisk frihed. Men for mig, der er penge ikke det vigtigste. Det vigtigste for mig, det er, at jeg lever et liv, jeg er glad for. Bemærk og sæt pris på alt det, der er gået godt i dag. Ligesom min magnet hjemme på køleskabet siger, der er noget godt i hver dag. Nogle gange skal du bare kigge efter det. Fokuser på det positive, og lad alt det negative gå ind af det ene øre og ud af det andet. Nummer 3, det er stick up for your balance. Den her historie, den handler om at have et barn, eller lad som om du har det. Fordi hvis du har en hobby, dans, tennis, YouTube eller hvad det måtte være. Jeg har i hvert fald selv prøvet tit, at jeg skulle komme med undskyldninger for, at jeg gerne ville træne, eller før jeg ville løbe en tur eller sådan noget, fordi jeg troede måske andre tænkte, at jeg burde bruge tiden på noget andet, men hvis du har noget, du virkelig godt kan lide, en passion for et eller andet, en hobby, se på det, som om det var dit barn, og sæt tid af til det. Det handler virkelig om at gøre det, som du er glad for, at følge dine passioner, og lad ikke andre bestemme, hvad du skal bruge din tid på. Lev livet og få et nyt perspektiv. Som jeg sagde, det hele handler om perspektiv. Få flow i dit liv ved at lave delte mål og sætte udfordringer op i dit privatliv. Eksempelvis der sætter vi også mål i vores liv og laver små to-do-list derhjemme, ligesom jeg gør for mit arbejde. Og noget af det vigtigste med dine mål, det er netop at dele dem med andre, så vil du signifikant øge sandsynligheden for, at du når dine mål. Giv en gave eller lav en donation hver uge. Husk, den bedste gave, det er at give. Og ikke fordi det skal være en motivation, men tit der får du altså mindst lige så meget tilbage, som det, som du giver. På den ene eller anden vis. Det her er også et af de råd, jeg husker allerbedst fra bogen, nemlig at man skal gentænke selvdisciplin. Hvad tænker du, når du hører ordet selvdisciplin? For mig der har jeg tit beskrevet mig selv som meget selvdisciplineret, fordi jeg har haft en evne til at kunne komme igennem og klare alt, uanset hvor meget jeg havde det. Men det er altså ikke, hvad selvdisciplin er, ifølge den her bog. Der er selvdisciplin, nemlig at du skal have disciplin til at fokusere på det, som du er glad for,
Så selvdisciplin handler ikke om, at du skal kunne komme igennem alle de opgaver, du synes, der er træls, men det handler om, at du i stedet for tager og fokuserer på de ting, du synes, der er gode, og har disciplin til at fokusere på det, frem for at fokusere på det, der er træls. Så brug din selvdisciplin til at fokusere på det, som du er passioneret for. Et team er ikke bedre end det svageste led. Sørg for, at dit team alle sammen har muligheden for at have balance i deres liv. Du er ikke dit arbejde. You can fail at what you do, but you cannot fail at who you are. In this sentence here, is I say that is to divide what you do with who you are. When I meet people that say, I am a teacher, I am a student, I'm a salesperson. And then I think in my head, no, you are not a student, you're not a salesperson, you're a human being and you are working as a salesperson or right now you're studying. What happens if we are what we do? What happens what we do if that disappears? What happens if you are your work and you get unemployed? So you can fail with what you do, but you can never fail with who you are. Hey. Yeah. Lad være med at lade dig definere af dit arbejde. Der er forskel på det du gør og hvem du er. Find frem til dig selv og din selvværdi for andre ting end det, som du arbejder med. Lad være med at være bange for at gå glip af noget eller fear of missing out. Fokuser i stedet for først på dine vigtigste venner og begivenheder. Find din oxygenmaske. Ligesom når du er ude at flyve, så er det vigtigt, at du selv først tager din maske på, før du kan hjælpe andre. Og det samme gælder altså i din karriere og dit liv. Hvis du ikke selv har din egen maske på først og har fundet din oxygenmaske, det der giver dig energi og glæde, så kan du heller ikke hjælpe andre. Så fokuser først og fremmest på dig selv. Og så afsluttes bogen med 6 tips, 6 handlinger, som du kan gøre nu og her. Den første det er, prøv en hel times med fuld effektivitet. Det du skal gøre, det er, at du skal tage en dag, hvor du kun arbejder i 1 time. Du arbejder kun 1 time en hel dag, men det gør du så på fuld intensitet, og så tager du resten af dagen fri. Tanken med den her øvelse, det er, at du skal lære at fokusere på, hvad der er vigtigt for dig, og arbejde fokusere på de opgaver. Fordi tit for mange vedkommende vil de opdage, at faktisk de vigtigste opgaver vil de formentlig kunne klare på en time, og så er meget af resten altså bare fyldt i løbet af ens dag. Så prøv seriøst det her. Tag en dag, hvor du kun må arbejde 1 time, knokle så på og fokusere på de vigtigste opgaver. Det vil hjælpe dig meget med at finde ud af, hvad der er de vigtigste ting for dig. Også give dig indsigt i, hvordan du arbejder bedst, og hvordan du kan arbejde mest effektivt. Nummer 2, det er, lad være med at vente i køen. Og det her det er faktisk et meget sjovt tip, som jeg selv tit bruger. Noget af det værste, jeg ved, og mange andre ved, det er at vente. Har du fx prøvet at køre i en bus, en rigtig lang bustur, der tog mange timer, og så lige pludselig så går bussen i stå, og den holder stille, eller den kører ikke egentlig en årsag. Og den her tid, hvor den ikke kører, det er bare den værste tid nogensinde. Det kan være, at du kører i bus i 8 timer, men de her 5 minutter, hvor den holder helt stille, den føles bare som mindstens lang tid, fordi du ikke bevæger dig nogen steder. Og det her med at vente, det er altså ikke noget, som vi mennesker synes er særlig sjovt. Og derfor prøver jeg tit selv hele tiden at være aktiv og finde måder på, hvor jeg kan undgå at vente. Og et af de eksempler, som det også nævner i bogen, som jeg tit selv bruger, det er det her med at vente på elevatoren. Jeg synes, det er så træls at vente på en elevator. Derfor har jeg tit undgået elevatorerne. Selv da jeg boede på kollegiet på 6. sal, der tog altid trapperne, fordi jeg gad ikke stå og vente på elevatoren, når jeg i stedet for direkte uden at vente kunne tage trapperne og endda få motion samtidig. Nummer 3 har jeg nævnt lidt om tidligere, men gør det værste først. Start i morgen med at gøre den ting, der er hængt over dit hoved hele ugen. Som sagt, de her ting, de svære ting, der du hele tiden har i baghovedet, der hænger over dit hoved, de påvirker dig altså, og de tager fra din energi. Bare det, at du ikke har udført den, fordi det hele tiden er i dit baghoved og i din underbevidsthed. Sørg for at lave de sværeste og hårdeste opgaver først, og få dem ud af hovedet, så du kan fokusere på andre ting. Nummer 4, som jeg synes er rigtig vigtigt også, det er, at du skal prøve at tage 2 timer ud en eller anden dag, hvor du tænker over, hvad meningen er med dit liv. For mange der vil de her 2 timer være næsten umuligt at finde, og det vil jeg næsten sige, at det er de første og største faresignaler, at du ikke engang kan finde 2 timer ud af 24 timer, som du har hver dag, til at tænke over meningen med dit liv. Mange de er fanget i det her hamsterhjul, hvor de lever hver dag ind og ud, samme rutine, uden nogensinde at tænke, hvad der meningen er med deres liv. Og mange de ved måske slet ikke, eller har aldrig tænkt over, hvad meningen er med deres liv. Prøv seriøst det her. Tag 2 timer. Gå en tur, et eller andet. Tænk over, hvad meningen er med dit liv. Og find frem til, hvad du gerne vil bruge din tid med her på jorden, som jo er meget begrænset. Identificer dine elefantfælder. Skriv ned, hvad du spilder din dyrebare tid på, som ikke signifikant tilføjer til enten din performance eller til din livsglæde. Lidt ligesom det kan være en god idé at skrive ned alle de ting, som man er glad for og sætter pris på, så skriv de ting ned, som du ikke er glad for og som fanger din tid, så du kan undgå at gøre de ting i fremtiden. Hæng eventuelt den her liste op, så den er synlig for dig og andre, og så du også kan blive påmindet om, hvis du bruger tiden på noget, som der ikke tilføjer værdi til dit liv. Og så kommer vi til nummer 66. Tip,
til at få et liv, der er med masser af succes og livsglæde. Og det her tip, det kan du eventuelt vælge at gøre i morgen, hvis du har muligheden for det. Igen, langt de fleste vil sikkert ikke engang have muligheden for at gøre det her tip. Og det her tip, det er, tag i morgen fri. Tag i morgen fri. Tag en fridag i morgen. Kan du det? De fleste vil sikkert ikke kunne. Jeg ville heller ikke kunne i det meste af mit liv, fordi jeg enten skulle i skole, studere, på arbejde, men nu hvor jeg er her over min egen tid, så ville jeg sagtens kunne holde en fridag i morgen. Det sidste uge, der holdt jeg weekend om torsdagen, men så arbejdede så også lørdag og søndag aften. Det er selvfølgelig ikke fordi, at der er noget, der er bedre end det andet, men det her 66. tip, det er altså take tomorrow off. Tippet, det lyder, tillykke, du er nu færdig med bogen. Nu er det tid til at tage en dag af, til at fejre det, til at fordøje alle de her ting, og til at forny din energi. Ligesom hvis du har set den her YouTube-video, så lad være med bare at se den og gå videre med dit liv og glem den. Tag virkelig tid til at tænke over de her ting, om det så er YouTube, om det er en bog, du læser, eller hvad det er. Det er altså først, når du virkelig tænker over de her ting, at de sætter sig fast. Mange, de kan bare se de her ting eller læse en bog, og det går ind i det ene øre ud af det andet. Sørg nu for at bruge de her tips. Tænk over dem, skriv dem ned, anvend dem i dit eget liv. Men det her, det var altså 66 tips til at vinde uden at tabe. 66 strategier til at få en succesfuld forretning, karriere, liv, samtidig med at man er glad og har en god work-life balance. Jeg håber, at du kunne bruge de her tips til noget, og jeg vil helt klart anbefale, at du læser den her bog. Der fås både på engelsk og dansk, og sikkert en masse andre sprog også. Husk, at hvert tip, det er forklaret med en lille historie fra en succesfuld iværksætter, der har lykkes at bygge en stor forretning op, samtidig med, at de har haft en rigtig god work-life balance. Der er rigtig mange inspirerende historier her i bogen, og hvis du godt kunne lide videoen, vil jeg som sagt altid sætte pris på, at du giver den et like og subscribe her til kanalen, hvis du gerne vil se endnu flere videoer, der kan hjælpe dig med at få en bedre økonomi, få en bedre work-life balance, og skriv ansøgning i en kommentar, hvis der er nogle bøger, du godt kunne tænke dig, at jeg gennemgår her næste gang på kanalen. Ha' det rigtig godt. Vælg medstiftere, som du virkelig godt kan lide.